Halløj og velkommen til Rainbow Challenge. Jeg har lavet en Rainbow Challenge før, men det har været lidt en anden en, hvor jeg havde 5 skins, og så hver skin var altså en rarity af item, jeg måtte bruge. Den her gang, der kører vi fuld Rainbow, fordi der har været alt det her med Pride og sådan nogle ting i Fortnite. Der er blandt andet de her gratis ting i shoppen, man kan få. Hvor jeg så claimer dem, men der er det her. Og der er en stor regnbue inde i gamen og sådan ting for at støtte det der, hvad hedder det? LGBTQIA, er det det hedder nu? For jeg var det bare LGBT, tror jeg, og så kom der et Q med, og nu, jeg tror det er IA også. Tilføjer ting hele tiden, men det er fordi, der er så mange forskellige former for seksualitet efterhånden. Og det er også fair nok. Man skal lov til at være med, man er. Jeg støtter det. Jeg er ikke selv, men jeg støtter det. Og skal lov til at være, som de er. Men det, der er challenge her nu, det er, at der er jo flere rarities end 5. Så er både grå, grøn, blå, lilla og guld, og så er der mythic og exotic. Og jeg må have en af hver ting i min indtøj på en af gangen. Jeg ved godt, der er super forskellige, men den eneste af de andre ting, der kommer til at bruge, det er måske sløbkanonen, kunne jeg forestille mig, hvis jeg finder sådan en eller en lama. Ellers så må jeg have en af hver. Hvis jeg så har en grøn shotgun for eksempel, og jeg finder minis, og gerne vil drikke dem, fordi jeg low, så skal jeg smide min shotgun først. Og så må jeg tage minisen og drikke dem. Det kan selvfølgelig også godt ske. Nu drikker jeg bare ved. Det kan godt ske, at jeg kommer til. Hvis jeg nu nakker en, for eksempel, og alle hans loot ligger i en stor bunke, så kan det godt være, at jeg kommer til at samle et item, og jeg ikke må at have to ting i den samme farve i mentor på en gang. Det er jo, hvad der sker, når alt loot det bare ligger i en bunke, fordi nogle gange får man ikke lige fat i det, man gerne vil have. Det er ikke snyd. Så længe jeg bare har max en af hver farve item, når jeg så kommer videre fra den der fight, så tænker jeg, så er det fint nok. Det er jo, hvad der sker. Det er ikke sikkert, det sker, men det er bare en chance for det. Men jeg kan ikke altid styre det, så ligger der en guldpump i en bunke af mulige items, og så samler man 5 forskellige ting op, før man får den der guldpump. Ja, det kan man ikke altid lige styre selv. Så vi må se på det og gøre det så godt, vi nu lige kan. Og i den her forbindelse kører vi selvfølgelig også bare fuld rainbow outfit. Jeg tænkte, Lucifruit var perfekt. Pickaxen, også regnbue. Backbling, det er sådan ikke rigtigt, jeg har sådan en regnbue backbling, som ikke var alt for stor. Jeg har den der karpe fra sæsonen 6, der har hørt ham med DJ Yonder, men den er altså også lidt for meget på, synes jeg. Så nu kører vi med det her. Det er sgu da buga. Holy shit. Jeg er også på siden, han fik et skin i Fortnite, synes jeg. Han skulle en af de første, der har fået det der icon series. Og jeg ved godt Ninja, fordi han ligesom har skabt Fortnite på en eller anden måde. Eller han skabte det, men han har gjort det meget populært, så det er før, han fik den som en af de første. Men jeg synes, buga skulle have været en af, altså før jeg, mange andre. Men han har fået en nu, og det er godt til ham. Okay, så må vi. Jeg faktisk heller den der, så må jeg kun bruge. Ja, så må jeg ikke tage den der. Wait a minute. Der er kun én mini, jeg beholder æren. Sådan der. Han tænker, hvad fanden har du gang i? Ja. Jeg prøver. Det kan faktisk godt være, at jeg skal fundet mig bare en grå ære, sådan jeg må have. Nu er det også. Sådan der, ja. Bare jeg har det ude med den, så når jeg drikker det, så tænker jeg, så er det fint. Så jeg tror, jeg vil have en grå AR faktisk, så jeg kan have nogle minis. Det er nok ikke en dum idé. Og sådan en downgrade-maskine, når man skal bruge det. Og bare lige en sådan kommentar til sådan challengen. Det er ikke sådan, at det skal være i rækkefølge noget med det, men tror jeg også. Bare lige sådan, at hvis folk går og tænker det. Bare der er en af hver, så er det fint. Det behøver ikke også sådan, at den grå skal være på den første, og den grønne skal være på den anden, fordi det ender bare galt. Ja, det må jeg heller ikke sige. Så, må vi lige tage den her. Nice! Jeg vidste godt, at en BKV ikke ville blive overrasket. Det går, jeg skal have. Ej, så langt skal jeg ikke. Det går, jeg ikke skal have maketten med. Nu bliver det lidt svært. Nu skal jeg sådan til at. Okay, så jeg vil gerne have minis med for dig. Der er godt nok kun én. Men så skal jeg jo have. Så må jeg ikke tage den der. Havde ham den anden ikke noget? Det er ikke nemt at loot i stormen. Det synes jeg godt nok ikke. Han har grønne våben. Han har masser af træ, det kan jeg. Jeg skal have et eller andet, jeg kan skyde med. Afstand, det er nødt til. Man for helvede. Der er kun én mini. Så lige for nu, der er det her altså bedre. Burde jeg lige poppe med kit ind, så? Burde jeg nok lige. Sådan der. Vindis. Jeg kunne poppe minien. Hvad fanden har jeg gang i?
Det første spil. Jeg skal lige... Min hjerne skal lige være med. Ej, det laver simpelthen en ufi, og ikke på... Ah, men for helvede. En blå... Ved du hvad? Bæbæbæbæb. Det vil vi gerne. Giv mig den. Tak. Så er der launchpad. Det er jo faktisk godt loadout her. Det kan jeg ikke klage. Nej, jeg ramte ingenting. Jeg havde virkelig faktisk de der Rick skins, fordi det er med ens hoved er højere op, end de er på andre skins. Den har sin egen hitbox, føler jeg i hvert fald. Det burde den have, fordi hovedet, altså... Hovedet går noget stykke oppe over hovedet på normal skins. Hvis det giver mening overhovedet. Det gør det nok ikke. Dobbelt regnbue. Tada! Faktisk trivel, fordi mit tøj er også pænt meget regnbue lige nu. Det kan jo ske også i går, det her. Der er fire chestborns i det der dumme hus, og der er ikke en eneste kiste. Hvad fanden? Og så er der mindst en her dog. Jeg kan finde en shotgun. Det har ham der. Jeg fik et kæmpe chok. Kan det ikke. Hvorfor kan jeg ikke finde en shotgun, når jeg har været i tre forskellige huse? Bada bada bada. Ja, jeg fik så i hovedet højere op. Og kommer der en med fuld skjold. Ah, han er ikke fuld skjold, men han er meget skjold. Der gør en grå tank, ikke så meget damage. Jeg var sgu fest i flæsen. Men det er altså også ret tit, faktisk. Bip. The Great Escape. Det med at huske det hele, jo. No. For you. Den der. Upgrade. Ej, fuck. Nej, det må jeg jo ikke engang. Wait a minute. Den der må jeg ikke tage. Jeg må tage den, og så må jeg... Jeg skal ikke have to af minis. Sådan. Jeg tror, vi er godt nu. Åh, ja. Nej! Ja, der går en grå shotgun bare ikke så meget damage. Hvorfor fanden er kun en grøn shotgun der også? Ej, jeg går og får den blå. Hvad er den kan skyde der? Jeg kunne slet ikke se, der var editet. Jeg rammer ingenting. Hvorfor er de også kunne finde grå shotguns? Helt ærligt. Nu bliver det lidt. Nu er jeg faktisk heller have minisene. Giv mig noget blot. Ved du hvad? Det skal jeg nok være brugt. Det tager vi med. Jeg har ekstra minis. Det må jeg ikke. Det er også fint nok. Det prøver jeg blot så. Lilla, det er også helt okay. Det må jeg ikke. Jeg har ingen match. Tak. Den der må jeg gerne. Og så... Var det en af dem, der havde en grøn? Nej, jeg må ikke have en grøn af. Fuck. Jamen, det er også fint lige for nu, det her. Tænker jeg. En grå af jer må jeg gerne have. Er der noget af det? Ej, det må jeg ikke engang have med. Fuck, det har jeg slet ikke tænkt over. Så er den grund til, at jeg går og nakker dem. Fucking bruges det, jeg lov til for tredje gang nu. Should it be a fall? Okay, han læser lidt. Og den gør ham. Så var det brugt. Thank you.
Wait, what? Wait, what? What? Wait, er sådan... Nej, det er måske nok... Jeg tror, der var 10 eller sådan tilbage. Jeg har overhovedet ikke kigget. Ah! Jamen... Det er jo faktisk en Rainbow Challenge klaret. Jeg vil lige se mit inventory. Det kan man ikke. Kan man? Nej. Men det så I lige inden. Lilla Pump. Grå AR. Blå Sniper. Minis. Og Tom Slot. Lige. Så er der fuld. Ah, det var da lækkert, det der. Jeg er helt sådan, wait, what? Jeg troede virkelig, der var mange flere tilbage. Nå. Hvis jeg vidste, der kunne være ham tilbage, så havde jeg ikke hoppet herop. Fordi så havde jeg spillet mere stille og roligt. Så det var måske meget godt, at jeg ikke vidste, at der var flere tilbage. Ja. Jeg troede seriøst, der var 10 mand, eller sådan noget stadigvæk. Det er zonen, der er jo ikke, altså... Jo, den er lille, men den er ikke lille. Altså... Ved du hvad, det er saftsus med lækkert. Det er jo, ja, som sagt, Rainbow Challenge done. Hvis du kan lide videoen, så giv en like. Det vil jeg sætte stor pris på. Og så vil jeg have en rigtig god dag, og en rigtig god weekend, og...